I dag har mormor fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig, ja, med dejlig chokolade og kager til. Og når hun hjem fra arbejde går, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest for dem, der kommer med som gæst. For dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, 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 så skal hun hjem og holde fest for dem, der kommer med som gæst. For dejlig chokolade og kager til.